Ikke så sjovt. Nå boys, vi skal til det seriøse her. Er I klar? Månedens spiller for Serie 5-2 i marts. Trænerteamet har valgt en spiller, som er ny i klubben den her sæson. Han har gjort det godt træning. Han har kanon godt humør. Og så er han altid med på sjov. Den rigtige slags. I den ene kamp, så han har spillet for Serie 5-2 i marts måned. Der gjorde en rigtig god figur på venstre bak med flere gode indgreb og sikker spil. Også selvom hans favoritplads er lidt længere fremme på banen. Han blev sågar også kampspiller med lige så mange stemmer som Pelle Buhr. Wow. Stort tillykke til Yusuf Hussein. Og det er jo en ølbillet gange to ned til Foxenhavns. Og så er det en billet til FC Midtjylland på hjemmebane her i slutspillet. Så den skal du se ud og få brugt. Eller to er det faktisk. Få lige billedet med dig, min ven.